Nå, men har købt det her kolonierhus. Ja, med en grund til. Jeg ved ikke, hvor stor grunden er. Jeg tror, den er 300 kvadratmeter. For 8.000 kroner. Ja, det er tit, hvor jeg kunne lade gå til spilde. Jeg skal ikke, hvad jeg skal bruge til, men lad os da gå ind og kigge. Det er altså et lille hus til. Ja, det er smukt. Tæppe. Og indvendigt en bænk. Stole, borde. Komfur. Sådan noget gasværk. Hvad er der mere? Ja, det er sgu fint nok. Bordbænke. Ja, behøves man jo ikke. En bunselbrænder, eller hvad det hedder, til at fjerne ukrudt med. Super. Ja, skal om bagved. Sådan et redskabsskur her. Ja. Der er muligt gøjl ind i. Blandt andet en græsslåmaskine, som de lige har købt. Den kostede 2.000 kroner for et år siden. Og der er sådan en, som man ikke skal rive græsset bagefter. Der er sådan en hænger bagpå. Og selv tager den op. Super. Hvad er det mere? Grill? Hehe. Det er sgu godt. Nå. Ja, til 8.000 kroner, det er sgu da billigt, synes jeg. Det var ikke lige meget forbrug for bruger det, men hvad fanden. Ja, smukt. Super.